Ja, goddag. Okay, i dag så skal jeg simpelthen spise en meget stærk thai. Sådan nogle her. Jeg hørte, de skulle være ret stærke. Yes. Jeg har selvfølgelig noget mælk ved siden af mig og en sushi-pind til at tage chippen op. Fordi at jeg gider ikke have det der på fingrene. Jeg har selvfølgelig noget mælk. Og så en skål, jeg skal putte takin i. Okay, jeg knipser lige, og så har jeg lige fyldt skålen. Okay, så jeg har fået gjort det. Jeg har lige skålen lige her. Jeg så faktisk lige, det var sådan nogle zombie nogen, så det sådan har været nogen til Halloween. Jeg skal lige hurtigt have det Infinite, sådan den der, min bøjlud, så jeg gør lige hurtigt sådan her igen. Godt, nu har jeg fået min bøjlud, så jeg tænker, inden da jeg begynder at spise dem, det lyder nok som en meget random titel på en video og sådan noget, men jeg har ikke noget bedre idé. Okay, jeg har flere idéer, men ja. Som sagt, jeg skal bruge en sushi-pind på grund af, ja, jeg gider ikke at få det der på øjnene, fordi at, jeg kommer nok til at klø. Jeg har min mælk klar, og bare lige for at confirm, det er zombien. Ataki, så jeg tror bare, jeg begynder at spise. Det er simpelthen takien. Første taki. Okay, jeg tænker bare, at jeg spiser. Nej, den smager jo. Ej, den smager ikke godt. Ej. Jeg begynder at brænde lidt. Jeg tænker bare, at jeg begynder at spise noget flere. Ej, den er stærk. Det der klipper vi lige ud af videoen. Oh shit, not good. Ej, for helvede. Den er stærk. Ej, det gør det heller ikke bedre. Jeg tabte en af dem over mig selv. Og var nødt til at samle op med fingrene, så det er bare irriterende. Ja, og som I kan se, så har jeg lige spist den her taki her. Selvfølgelig er jeg nødt til at sige, det er for taki. Smagen, den siger, det er korn. Lige hurtigt her på teksten nedenunder, der står der, hvad smag det er. Jeg læste selvfølgelig ikke smagen, fordi jeg tænkte, jeg ikke skulle, før jeg smagte den. Min rating af den her 0-10, den vil være, jeg tror det er 3. Den er stærk. Ikke så god smag. Selvfølgelig limited time, fordi zombie. Jeg ved ikke, om man stadig kan få den. Det er jo snart december. Jeg har sikkert julemandsskæg lige nu, jeg ved ikke. Der står, det er seasoned habono chili, eller jeg kan habono chili, står lige her. Så det er sådan ret fedt at vide. Ja. Jeg har lige nogle ting at sige, før videoen den ender. Subscribe, like, hvis I kan lide videoen. Selvfølgelig kommenter dernede, hvis jeg skal lave flere challenges, idéer til challenges, andre ting, sketches, whatever. Så jeg tænker bare, jeg er ude. Woo-woo!